Når man har omsider let at komme til tiden, hva'? Hvad i alverden skal det her forestille? Sæt jer. Hvad er det? En kage. Ja tak, det har strejfet min opmærksomhed. Er det dig, der anbragte den der? Det er en gave. Det er bare en gave. Jamen, det er jo nydeligt, Tykkesen. Det er jo bestikkelse af embedsmand i funktion. Tag det væk! Man observerer, at Ellerstrøm har rejst sig fra sit sygeleje. Og så forekommer det mig, at hans Apollo-ansigt har undergået en synlig forvandling. Ja, nu er han pludselig rask nok til at stå og spille neomusik i latintimen. Er blevet vanvittig! Er blevet fuldstændig vanvittig! Læg dog det, trutoren! Din afskyelige, bebumsede knægt! Kom op til tavlen med dig. Ja, vi kan jo gøre det nemt for ham. Lad os tage hans yndlingsdigt, Pyramus og Tispe. Vil du være venlig at vågne op og fortælle din ydmygt lyttende lærer, hvordan det forholder sig med det lille mystiske ord an i syvende linje fra oven? Havde du ikke, da du granskede teksten derhjemme, ventet, at Ovid ville have brugt utrum, eller i hvert fald ned i det første led i den disjunktive spørgsætning? Havde du ikke? Kom så, Ellerstrøm, er du blevet mundlam? Ja, du har måske også fået bumser på tungen. Og måske er din hjerne blevet en stor potent filipens. Åh, gid du dog gadgide. Anne bruger sin afhængige sætning, hvis første led er udladt. Sig det endnu en gang. Jeg hørte ikke, hvad første gang din filipens befængte munden udtalte. Anne bruger sin afhængige sætning, hvis første led er udladt. Altså, Anne bruger sin afhængige... Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Anne bruger sin afhængige sætning... Højre bumsov! Tal højt og tydeligt! Anne er første led. Aha! Anne er første led! Nej. Jeg mener, han bruger sin sætning, hvis første led er udladt. Det er vores, Ellerstrøm! Du fik fat i en forkert paragraf, da du kremsede i posen. Det var en nida. Du gættede galt! Kom så forfra! Jeg mente jo også... Line! Du skal ikke mene noget som helst, din bumso! Du skal vide! Men jeg kender godt dig! Stik her bare noget ud, idioten! Ja, det er din metode! Kom så forfra! Videre, dit vorte svin! Hvad sæt? Står du og brækker dig op og ned af mig? Kan du komme ud, dit svin? Ud! Bare vent til eksamen! Bare vent til foråret! Jeg glæder mig! Tykkelsen! Fjern det der vomitus!